Hej. Det her er en obby, hvor man kan ikke hoppe. Nu trykker jeg lige nu på op. Jeg kan ikke hoppe. Og en af mine klassekammerater siger, at hun har prøvet den. Og hun siger, at den er virkelig hård. Og jeg siger ikke hendes navn. Det her kommer til at tage en evighed. Den der kan man gøre sådan, at man får jumpen tilbage. Lige nu er den faktisk ikke så... Hvad er det eller sådan noget? Lige nu kan jeg bare gå. Okay, hvad skete der lige? Okay, så er den grønne. Okay, jeg prøver at blive op. Okay. Hvis I står det, så... hun fik den rigtig. Er det så den her? Ja. Okay, hun lukker bare ud. Jeg hjælper lige ham her. Den her er faktisk rigtig nem lige nu. Normalt vil man hoppe på det her. Men jeg plejer at gå op på dem. Nej, se, det forsvinder. Det er samme med det her. Hvordan kan den her være svær? Så min klassekammerat løj faktisk med, at den var svær, tror jeg. Jeg siger ikke, at hun er en helt løgn. What? Okay. Wow. Men stadigvæk. Ja. Den er da lidt nemmere end de andre. Hvad? Er det ikke den her? Fik han checkpointen? Jeg tror den her. Okay, nej. Hvor langt det nu? Jeg skal bare... Okay. Man får sådan... Okay, det var ikke meningen. Jeg ved godt, jeg har død mange gange. Hvor mange gange har jeg egentlig død? Nej, jeg ser videoen om igen, når jeg er færdig med det her. Man får et underligt ansigt, når man gennemfører den her, tror jeg. Normalt vil man hoppe på den her. Men det gør man jo selvfølgelig ikke, på grund af, at det er en obby, hvor man ikke kan hoppe. Fedt. Hvad er det her? Skal jeg bare følge det her? Det er faktisk en rigtig nem en, men jeg kan bare gå det her. Det kaldes faktisk også nu. Men jeg tror bare, at vi kan følge det her bold eller det slags tingest. Normalt vil man hoppe på de her de her streger. Man kan hoppe med de her, okay. Nej. Okay.
What the heck, Shepard? Ow. Den trækker os tilbage. No. Du er ikke skræmmende. Så noget her har jeg prøvet før. Blå. Shit. Normalt vil man hoppe der, men det kan jeg jo ikke. Så kommer den tilbage. Jeg skal bare skynde mig derhen. Og den var faktisk mega nem. Man kan gå på luften. Den her bane er faktisk mega nem. Okay, jeg kan bare tale for mig selv, okay. Selvom jeg taler til min computer lige nu. Ja, jeg taler med min computer faktisk. Helgoland. Jesus Kristus. Så ved jeg, at jeg skal tage den store. Det er på grund af, at jeg har noget med, at man kan gå på luften eller sådan noget. Det er noget, min hjerne kan tænke. Det er noget, som min hjerne tænker med, at sådan nogle baner her kan man gå på luften. Okay, normalt vil man hoppe på det her, på grund af det der, det er irriterende, på grund af, at det tager en evighed. Vi skal bare op. Og en af mine klassekammerater, den dreng, og han er virkelig irriterende, sammen med en mindre dreng. Og jeg siger ikke deres navn. Han kommer nok med på videoen, og han siger, at jeg skal. Og nu prøver jeg lige en af hans tips med at sige, hvad jeg laver og alt det, som han sagde, at jeg skulle. Så jeg ved faktisk ikke, hvad jeg er på. Du siger ikke, at jeg er på vej ind i Noobs mund, og så ud af hans røv. Det siger du bare ikke. Det er den mest klammeste af mit liv, jeg har prøvet det her. Jeg ved godt, jeg har prøvet Granny, men hvad med det? Okay, man rører igennem den. Fedt. Jesus Kristus. Jesus Kristus, jeg kan godt huske det her. Gammel. Så men. Nej, det er blå. Han så mig ikke, buhu. Okay, han så mig. Det her er det. Prøv at se, han skulle tage dig ad. What the? Jeg vil lige være kastet op. Jeg gik ind i hans mund, og så røg jeg ud af hans røv igen. Fordøjede han mig ikke. Det er på grund af, der er sådan noget mavesyre i vores maver. Det fordøjer vores mad, og så laver det om til energi eller piller og det. Endnu en mund. Hvorfor så mange munde? Hvor jeg lige... Jeg mener det, jeg lige var kastet op. Hvor jeg rører igennem en hejs røv og så en noobs røv.
Først Noops, og så en hej. Det er min heldige dag i dag. Jeg fik lige et opstød. Og jeg prøver stadigvæk at hoppe. Det hjælper ikke en hundfis. Det var værst med grandma og grandpa. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg laver her. Den her er mega nem. Wee, nu kan jeg hoppe. Wee. Jeg kan hoppe højere. Yay. Og det her er et spil, hvor man ikke kan hoppe, hva'? Og se, jeg kan gå på luften. Yay. Hvad hvis jeg går herud? Yay. Jeg falder. Jeg går bare på luften lige her. Og så går jeg op her. Og så her. Og så her. Og her. Og her. Wow! Det var ikke meningen. Plet, sådan. Pletskydelsen. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er til. En mini-labyrint med laser. Rigtig safe. Rigtig sikker. Yay. Når børn kan brænde sig på det. Rigtig sikkert. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg laver. Kan man gøre det her? Ja. Pink. Shit. Jesus Kristus. Og husk, venner. I skal altid tro på Jesus. Ellers skal I godt ryge her. Kommer op? Ja! Yeah. Så hun løg ikke med den der sidste del. Men jeg siger stadigvæk ikke, at hun er en løgner. Jeg siger bare, at jeg ikke tror på hende. Okay, kan jeg spænde? Ja, får I spænde? Yeah. Jeg spænder lige, og så bliver det en hat. Nej tak. En hat. Nå, hvis... Nå. Vi ses, venner. Hej hej.